Der kommer lige ud af det mest vanvittige møde med en ny sparringspartner og faktisk samarbejdspartner. Altså nogen, som går og arbejder med det samme område som os, men til gengæld på en anden måde, end vi har kunnet bevise, hvordan at det her med at træne folk i deres måde at tænke mindset, måde at tænke mennesker og dermed verdenssyn på relationer og samarbejde, det kommer til at rykke på en helt anden måde, end at nødvendigvis gå ned i nogle af de konventionelle konsulentydelser, og hvordan du egentlig tænker i de her meget rationelle tankegange. Vildt inspirerende, hvordan at man kan påvise nu, ved at træne folks mindset, folks måde at arbejde sammen på, at bygge relationer i en meget teknologisk verden efterhånden, påvirker resultaterne i mindre som større organisationer med mellem 5 og 25 gange output på samtlige KPI'er, de har målt på. Der kan man stille sig kritisk over for, hvad de har målt på, men i sidste ende, så er det sgu da tankevækkende, at vi mennesker vi bliver så meget bedre ved at tænke anderledes om hinanden.